Velkommen til endnu et afsnit af Bondefanget, eller som jeg plejer at kalde det, find dig i Berner eller find dig i hvad som helst. Denne gang skal det handle om Rikke, som har købt en bil stort set magen til denne her. Jeg åbner den med nøglen, og det siger bare puff. Og jeg tænker, hvad pokker er det? Jeg tror, det er et dæk, der er sprunget. Så jeg går sådan rundt og kigger, og vi kan faktisk se, at der er noget væske nede på fliserne. Hun gav 221.000 kroner for den, og skal nu betale et sted mellem 75 og 175.000 kroner for at få den repareret. Det drejer sig om den der ting, der ligger dernede. Det er den såkaldte onboard charger. Og det er en ekstremt vital del i alle elbiler og plug-in hybrider. Men denne her, det er sådan en såkaldt kombi onboard charger. Det vil sige, at den administrerer både AC-opladningen og DC-opladningen. Så det er selvfølgelig en dyr fætter. Men det behøvede det ikke at være, fordi når jeg går ind og søger på, hvad sådan en her koster på eBay for eksempel, så kan du få den for 7.500 kroner. Fiat tager 75.000 kroner for den. Med mindre at batteriet også er taget skade, for så er det ca. 100.000 kroner ekstra. Udfordringen er, at der kun er 2 års garanti på den her bil, og da Rikke købte den brugt, hvor den var ude over garantien, så dækker fabriksgarantien ikke længere. Hvilket jeg jo mener, den burde gøre, fordi at Stellantis, altså den koncern, der bygger den her bil, er udmærket klar over, at der er pis med dem her. Nede i Frankrig sidder der minimum 50 ingeniører, der udmærket ved, at der er noget pis med den onboard charger. Og i Rikkes tilfælde har hun forsøgt at få kulance hos Fiat i første omgang. Så siger Fiat i første omgang, jamen der mangler en faktura. Rikke brugte penge på at få en advokat til at finde frem til fakturaen. Men den kunne advokaten ikke finde. For så efter jeg har oprettet den her sag hos Fiat, at vide, at advokaten, at det her Fiat-værksted, de bliver så også dømt for ikke at overholde bogføringsloven nu, fordi at de ikke har gemt papirerne. Til gengæld så har importøren modtaget et såkaldt arbejdskort, så de kan se, hvad der er lavet. De har bare ikke fået en faktura. Et arbejdskort, det er simpelthen et stykke papir, der viser, hvad der er lavet ved bilen. Jeg tager ikke et nej for et nej, så jeg kontakter selv KB Brun, ringer til dem, prøver at få fat i en eller anden mand, dame, man kan tale med, for at forklare min sag. Det kan man selvfølgelig ikke. Man skal oprette en sag. Jeg opretter en sag, forklarer dem hele historien, og skriver, at det kan ikke være meningen, at jeg som forbruger skal straffes, fordi en af jeres autoriserede Fiat-forhandlere er gået konkurs. Så Fiat Danmark, KB Brun, de afviser sagen igen, men nu med den begrundelse, at det sidste service ikke er lavet af en autoriseret Fiat-forhandler. Altså min forhandler, det service, han har lavet på de 20.000, han er ikke autoriseret Fiat-forhandler. Men det var ikke det, der var problemet til at starte med. Der var det, at vi manglede det dokument på det første. Jeg har adskillige gange forsøgt at ringe til importøren. Men de har ikke så meget lyst til at tale med mig. Hver gang jeg ringer, så bliver telefonen ikke taget, og så er jeg nødt til at sende en mail i stedet for. Til gengæld skriver de det her. Vi tilstræber os altid på at sikre de bedst mulige kulanceydelser til vores kunder, og er ofte i dialog med fabrikken omkring dette. I sidste ende er det dog en beslutning, der bliver taget af fabrikken. Men så kunne man jo forestille sig, at importøren selv betalte. Importøren, som ikke just er en fattig en af slagsen, og i 2023 havde et resultat før skat på over 1,3 milliarder kroner, har dog, så vidt jeg er orienteret, aldrig valgt at betale kulance ud af egen lomme. Men der er heldigvis håb for Rikke. Fordi det viser sig jo, at den stadigvæk er omfattet af reklamationsret hos den forhandler, hun købte den hos. Og der er noget, der hedder en formodningsregel. Og da chargeren gik i stykker inden for det første år, så er det faktisk forhandleren, der skal bevise, at fejlen ikke var til stede, da han solgte bilen. Og det bliver en vanskelig opgave at løfte, især når man nu ved, at det er en ret generisk fejl på de her onboard charger. Så det her det er jo ikke den første Fiat i verden, og det er heller ikke den første bil fra den virksomhed, der har problemer med de her systemer. Det findes jo på Citroëner, på Opler, på Peugeot'er, på Jeeper formentlig også. Noget, det kan understøtte det med, er jo, at den her på brugtmarkedet, hvis du er importør af biler, er ret billig. Og det er den jo, af den simple årsag, at det er en risikabel vare. Hvis du sælger den, risikerer du at skulle skifte onboard chargeren i den. I den her slags sager, hvor man venter på en afgørelse, er der en ting, man aldrig må gøre. Lige nu står den hvorhenne? Den skal vi bare lige have. Jamen, den står på 4. måned i Birkerød. Okay. Hos Fiat nede i Birkerød? Ja. Godt.
Der er vi nok nødt til at lade den stå lige et stykke tid nu, fordi noget vigtigt lige nu, det er, at fordi jeg ved, at din forhandler, ham du har købt bilen af, han har foreslået, at I køber bilen på et værksted på Fyn, for at få repareret den der. Men det er meget, meget vigtigt, at man ikke gør det midt i en sag, fordi hvis du gør det, så risikerer du, at Fiat måske kommer bagefter og siger, jamen det vil vi egentlig godt have dækket, men det er os selv, der skal lave det. Du har også sagen hos FDM, ikke? Jo. Det er mærkeligt, at de ikke har fortalt dig det, faktisk. Det vil jeg faktisk sige. Ikke at, hvad siger du? At du skal lade bilen stå og ikke må pille ved den. FDM er også i gang med sagen for Rikke. Og jeg har set en del af deres korrespondance. Og i første omgang skriver de det her. Når du reklamerer hertil, kan du oplyse, at fejlen er konstateret inden for 12 måneder efter leveringstidspunktet, og derfor omfattet af formodningsreglen, og at fejlen ikke kan genereres af dig. Højst sandsynligt vil han tabe sagen i ankenævn for biler. Det vil sige, at forhandleren skal dække hele reparationen. Der er ikke noget at komme efter. Jeg har rigtig gerne ville høre, hvor langt FDM er nået med Rikkes sag, men de vil ikke udtale sig, og det kan der være mange gode grunde til. Og FDM har jo også en anden tilgang til tingene. De forholder sig kun til det retslige. Jeg forholder mig også til det moralske. Det gør de ikke. Men lad os lige få en snak om selve onboard-chargeren. Det er som sagt en dims, som koster 75.000 kroner. Det er højst sandsynligt ikke kostprisen. Jeg gætter på, at sådan en koster, nu siger jeg bare 15.000 kroner. Måske 20. Tops. Og man er som sagt nødt til at købe den. Og det er man, fordi de har indbygget en kodning, en såkaldt komponentlås. Det vil sige, hvis du kommer med en brugt onboard charger og siger til Fiat, kan I ikke hjælpe mig? Så gør de sådan her. Du får ikke den kode. Hverken du eller det danske værksted får de værktøjer og den kode, der skal til at proppe en brugt reservedel i, som virker. Det er jo i sig selv forkasteligt, efter min mening. Og jeg har blandt andet ringet til Kettner, som er specialister i elbiler. Og de har kæmpet med onboard-chargeren i Rikkes bil, uden at kunne løse problemet. Så der er kun én løsning for Rikke. En ny onboard-charger. Men lad mig sige det en gang til. Den her bils fejl burde blive dækket af Fiat. Og det er bare ikke rimeligt, at vi som forbrugere skal stå tilbage med den her sag her. Nej. De er udmærket godt klar over, at de har et problem. Og jeg ved godt, at det er mega dyrt for dem, hvis de skal trække alle deres biler tilbage. Men hallo, I importører, I har et ansvar. Men altså, jeg vil bare sige, at hvis vi skal til at køre i elbiler alle sammen, så må de der forhandlere og fabrikker, de må virkelig gennemarbejde deres produkter, inden de sender dem på gaden. Ikke? Nu kan jeg jo se, at KV Brun, de har et museum, og de er da velkommen til at købe min bil tilbage, og så kan de udstille den som deres korteste, dårligste elbil nogensinde med et skilt på. Og det var en pointe, at I kan næsten få den gratis. I får den for 221.000 kroner. Ja, de må meget gerne købe den tilbage, og så kan den stå udstillet på deres museum. At det var en ommer. Det her det er bestemt ikke det sidste afsnit, hverken om Rikkes bil, det siger ikke Rikkes bil, men det er en bil, jeg har lånt, fordi vi skal høre, hvordan det går i Rikkes sag, eller om problemer med onboard-charger på elbiler i det hele taget. Og i øvrigt så kommer jeg snart med en historie om en 2008-ejer, som også er kommet i vanskeligheder og er blevet tvunget til at betale for en onboard-charger, selvom han leasede bilen. Det er også en sparet sag. Tak fordi du så med. Husk at abonnere.